Se, hvis vi så nu starter med at lægge tre skruer ved hvert hjørne, og så lægger de der hængsler bagefter, så er det ligesom delt ud, og så tror jeg, det går lidt hurtigere. Og så kan vi sætte den fast bagefter. Så tror jeg, det kommer hurtigere op at stå. Tror du ikke? Vi får først starte med den her. Ja, men det er ikke det, der står, at man skal gøre det. Skulle der ikke være fire af dem her? Jo. Er der ikke det? Nej, der er ikke. Der er kun tre. Er det fire? Du sidder på det fire. Det tror jeg. Jeg kan godt lide mærke nu. Tre, hvis der skal være fire. Vi kan jo ikke samle dem, når der kun er tre. Hvad kan du sætte på den sidste? Det ved jeg ikke. Det er jo fast, det falder jo bare sammen. Nej, men så finder vi noget, vi kan sætte på. Okay. Vi skal nok finde på en eller anden måde, for det op at stå på. Ikke også? Det kan vi jo ikke, når der kun er tre. Jo, vi kan. Så kan du sikkert ikke engang købe hvide ris mere. Hvis der er ikke nogen, der vil have det. Hold nu op. Det er jo latterligt for helvede. Ris, det er uundværligt i et køkken. Det vil være det samme, som hvis du fjernede mælk. Ej, det er overhovedet ikke det samme. Jeg synes hvorfor bare, er det ikke det? At hvide ris... Er det fordi, det ikke er avanceret nok til dig nu? Se på det. Hvad er dit problem med det? Det viser bare, at du ikke har haft tid til at eksperimentere. Det viser, at du er kedelig og du har haft travlt. Ja, og vi har også en smule travlt. Ris og kaj, det er noget, du ved, som holder. Ej, men jeg kan ikke engang lide ris. Okay? Ja, jeg bryder mig faktisk overhovedet ikke om ris. Jeg hader ris. Jeg serverede risotto for dig første gang, jeg lavede mad til dig. Ja, og jeg købte en pizza, der var nede efter vin. Du lige ud, en vej, en motorvej, en rund, du går lige ud, du går fremad. Nej, du går ikke fremad. Du går tilbage. Du går ikke gør noget andet. Jeg til. Ja.
ja, faktisk tid, fremtid, ikke også? Altså fremtid. Det kan jeg jo ikke sige, vel? Okay, er du klar? Ja. Okay. Okay, du er et monster. Ja. Ja. Og jeg? Ja. Sød. Ja. Pæk. Skøn. Ja, ja. Skøn. Ja, ja. Jeg har den, jeg har den, jeg har den. Ja. Det er... Det er skønhed og uddyr. Ja, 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 ja. Noget med kuglepind. En noget langt. Okay, to rensdyr. To dværge. Noget med en hætte, noget med en finger, noget med en tjener, der giver noget ud. En der ikke ved hvad hun laver. Det er eventyr. Nå. Er det så svært? Ja, åbenbart. Okay, den er da næsten for oplagt, men okay. Er du klar? Ja, jeg er klar. Okay. Dig? Mig? Bruller? Ja! Det var hurtigt. Men må jeg godt gætte? Ja. Tak. Er du klar? Ja, og så tager vi den sammen. Vi kan det, ja. Nu har jeg den. Os to. Kysser og krammer. Os to krammer, og vi fletter. Og vi os to fletter. Vi fletter fingre, vi fletter hjerter. Vi fletter julehjerter, vi holder jul. Nej. Det er os to, og jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det her det er. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Hvad du siger? Vi skylder fandme hinanden og prøver igen. Synes du ikke? Vi skylder det kraftedeme til hinanden!